Jeg synes, det er sjovt, og ja, jeg synes, det er sjovt at prøve. Altså, det er jo sådan, det er dejligt nok. Det er sådan, det er stramt, altså, det er sådan stramt, og så bliver det sådan blødt igen. Så det er jo sådan, det er fint nok. Det var dejligt. Det gjorde hun godt. Er det 2 Men han spiller jo sådan her længere. Så fik den der ud. Ja, jeg tager den. Nej, det er altså, det er jo dejligt. Altså, selvfølgelig, de har det. Og så er det også fint, at de får den detalje med. Fordi det er jo meningen, man skal opleve det ligesom en professionel fodboldspiller. Så det er jo en god detalje, de får med. Det er lige meget sådan, at du ser og...